Hej og velkommen til Gør det selv ideer. I dag vil jeg vise jer, hvordan I kan lave de her virkelig flotte poser. Det her det bliver så vores første officielle syningsvideo. Her vil jeg vise jer, hvordan I kan lave en virkelig flot taske, håndtaske eller et penalhus. Du kan faktisk bruge det til hvad som helst. Jeg håber, I glæder jer lige så meget, som jeg gør. Og så har jeg et spørgsmål med hensyn til syning. Er det bedre at have syningsvideoerne alle sammen samlet, eller skal jeg lave en helt separat kanal, der kun er til syning? Jeg vil meget gerne høre, hvad I synes om det. Brug endelig kommentarsektionen nedenunder for at fortælle mig, hvad I synes. Men hvis I gerne vil høre, hvordan I kan lave de her tasker, skal I bare blive her på kanalen. Og her vil jeg så vise jer, hvordan du kan lave en taske. Det kan f.eks. være en make-up-taske eller et penalhus. Du kan bruge det til lige det, du gerne vil. Størrelsen, mønstret og formen må du helt selv bestemme. Du kan bruge lige det, du gerne vil. Du kan se her, at jeg har lavet to forskellige. Her kan du se, hvordan du virkelig kan skræddersy hver eneste taske. Så lad os se at komme i gang. Lad os starte med vores stof. Og jeg anbefaler at bruge to forskellige slags. En til inder og en til ydersiden. Jeg har valgt noget ensfarvet noget til indersiden. Og det her blomstrede stof til ydersiden. Du skal have nogle stykker, der cirka er på 50-50 cm. Men det kommer jo også an på, hvilken størrelse du vælger. Og så får du brug for et stykke papir. Lad os starte med at folde det midt over. Og så kan du så se, om den her størrelse passer til det, du gerne vil bruge tasken til. Så altså, når du folder det en gang, er det så den størrelse, tasken kommer til at have. Og så kan du også begynde at tænke på formen. Skal den være firkantet? Skal den være lidt mere rund i det? Og så folder vi lige en gang til, og så skal du så tegne den form, du gerne vil have. For mit vedkommende, så tegner jeg noget, der er lidt smallere ovenpå. Og når du har gjort det, så kan du så klippe det til. Og når du så åbner papiret op, kan du se, hvordan formen kommer til at se ud. Hvis du synes, det ser fint nok ud, kan du fortsætte med det næste trin og folde det sammen igen. Og så måle det ca. 3 cm fra kanten og markere det også på toppen. På den måde får du en firkantsform. Og lave en lille firkant ud af det på 3x3 cm. Og når du er sikker på, at det hele er lige, kan du så klippe den lille firkant ud. Nu kan du så åbne hele papiret op igen. Og her har du så din skabelon, som kan hjælpe dig. Som jeg nævnte, har jeg to forskellige stykker stof. En blomstret til ydersiden og en ensfarvet en til indersiden. Det er selvfølgelig helt valgfrit, hvad du gerne vil bruge. Det kan jo også være, at du bare har noget reststof, du gerne vil bruge. Men det er altså det stof, jeg vil bruge. Og nu går vi så i gang med det blå ensfarvede stykke stof. Og så skal du lægge din skabelon ovenpå, og brug endelig knappenåle, så det ikke flytter sig. Og husk også lige at tjekke, at der ikke er nogen rynker mellem papiret og stoffet. Og nu kan du så markere det. Du kan bruge en blyant, noget kridt eller en stofblyant. Du skal gå ud cirka med 2 cm, altså cirka 2 cm længere ude end skabelonen. Og så skal du markere hele vejen rundt om. Inden du begynder at skære noget, skal du lige overveje, om du gerne vil have en taske med en klap på eller ej.
fordi hvis du gerne vil have det, skal vi jo gerne have lidt mere ekstra stof til det. Og så skal du også beslutte dig for, hvordan klappen skal se ud. For mit vedkommende her skal den være rund, ligesom jeg har her. Og du kan se, at jeg har markeret det, så det må du endelig ikke glemme at gøre, hvis du også vælger at lave en klap. Og højden skal være cirka på samme størrelse som halvdelen af den øverste del her. Og så er vi så parate til at klippe. Det behøver ikke at være ekstremt præcist. Jeg skal nok vise jer senere, hvordan I kan lave det pænere. Så er det hele skåret ud, og du kan godt beholde papiret der et lille stykke tid endnu. Og så markerer vi så midten her. Og så skærer du bare en lille smule i det, altså bare en lille bitte trekantsform. Og her har vi så den første del. Det er altså til indersiden, og du kan lige folde det for at tjekke, at det hele ser okay ud. Og hvis du er tilfreds med det, kan du så gå videre til det næste stykke stof. Og det er så det stof, der skal være på ydersiden. Og så lægger du så det stof på bunden, og lægger det andet stof, du lige har skåret, ovenpå. Og så er det en god idé igen at bruge din knappenåle, sådan så det ikke flytter sig. Og så er det også en god idé at blive ved med at tjekke, at stoffet nedenunder er helt lige, at der ikke er nogen rynker eller noget andet nedenunder. Nu når det er gjort, så kan vi så begynde at skære langs det blå. Og så husk, at du skal klippe de her små trekanter til. Og så kan du godt begynde at tage knappenålene ud. Og så læg dem pænt oven på hinanden med den pæne side mod den pæne side. Og så skal du lige igen tjekke, at det hele ligger pænt oven på hinanden, og så kan du godt begynde at putte knappenålene i igen. Men du skal lige huske at efterlade en lille åbning lige her, sådan så du kan vende stoffet om senere hen, når vi er færdige med det. Og så kan du godt sy her langs kanten, men husk, at du ikke skal sy der, hvor hullet er. Så altså til venstre og til højre for åbningen. Og så skal du lige huske at sy frem og tilbage et par gange, altså der, hvor du standser for åbningen i midten. Nu når du er færdig med det med den lille åbning, kan du så begynde at folde stoffet lidt væk fra det, altså prøve at folde det væk fra det andet stykke stof. Og på den måde, når du så vender det andet stof om, får du en meget pænere kant. Og her kan du se den lille åbning. Og så kan du godt folde den pæne side ovenpå igen, og du skal folde det sådan så, at det ligger lige på midten, der hvor vi har skåret den lille trekant ud.
og så skal du have fat i din lineal. Du skal måle 3 cm fra kanten, og så skal du markere det. Og det skal du gentage på den anden side. Og så skal du have fat i en knappenål, for at holde det hele på plads. Og så skal du så putte knappenåle rundt om hele vejen, og så sy hele vejen rundt om, ind til det sted, hvor du begyndte. Og så gør du det samme på den anden side, der syr du det også sammen. Altså du syr hele vejen hen til det område, der allerede er syet. Når du er færdig med det, så er indersiden lavet. Og så gentager du det samme med det blå stof, altså inderstoffet. Du folder, hvor den lille trekant er. Og du måler de 3 cm på begge sider og putter knappenåle i. Og så syr du begge sider sammen. Og så kan du godt skære sytråden af. Nu skal vi så forbinde indersiden med ydersiden. Så vi skal lige måle 3 cm og lige markere det. Og så måler du det igen, så vi får en lille firkant. Og så skærer det ud. Og det skal du så gøre på alle hjørner, det vil sige 4 i alt. Når du så har gjort det, så burde det se sådan her ud. Og når du så syr, så tager du så de hjørner, hvor du lige har klippet, og holder dem på den måde her. Lad mig lige vise jer, hvad jeg mener på det blomstrede stof. Så du åbner op her, hvor det lille hjørne er blevet klippet ud, og samler det på den her måde. Du kan selvfølgelig også bruge knappenåle her, sådan så det ikke rykker væk fra hinanden. Nu går vi så i gang med lappen, og her skal vi igen sikre os, at de begge to ligger præcist oven på hinanden, og så syr vi så rundt om begge to stykker stof. Og nu er det også en god idé at tænke på, om du måske gerne vil have en knap eller noget lignende på din lap. Hvis det er noget, du gerne vil have, skal du lige efterlade en lille åbning, sådan så du kan sy. Nu når det er gjort, så burde det se ud på den her måde. Her er indersiden og ydersiden. Og lappen, der skal være ovenpå. Og nu skal vi så finde den lille åbning, vi efterlod før, så vi kan vende om, så det ikke er på vrangen mere. Og så skubber vi det hele meget forsigtigt igennem. Giv dig selv god tid, så du ikke kommer til at ribbe op i noget.
Og når det er gjort, skal du sikre dig, at alle hjørnerne er hævet pænt ud, sådan så det hele har en pæn form. Og når det er gjort, ser det ud, som det gjorde før. Det er bare det pæne stykke stof, der vender ud af den her gang. Og så kan du selvfølgelig ikke se syningen så tydeligt som før. Det meste af syningen er jo skjult indeni. Det sidste trin, det er så at skubbe det blå stof ind i det blomstrede stof. På den måde er der ikke noget, der stikker ud, som ikke burde være der. Og så har du så din taske, hvor det hele er på plads. Og her har du så din færdige taske. Her kan du virkelig se, hvordan den ser ud. Og jeg kan godt huske, at jeg sagde, at den ville være lidt rund, men den kommer altså til at se lidt anderledes ud. Så det er jo lidt af en overraskelse. Jeg synes, det ser virkelig flot ud. Og med hensyn til det lille hul, vi lavede i begyndelsen, hvor vi ikke syede. Indtil videre kan du bare lade det være. Du kan så beslutte dig for, om du vil gøre noget senere hen. Om du for eksempel vil have en knap der. Og hvis du vil, kan du godt sy her en gang til her på siden, hvis din kant ikke ser så pæn ud. Men for mit vedkommende synes jeg faktisk, at mine kanter ser pæne nok ud. Jeg er meget tilfreds med formen og udseendet, så jeg har ikke tænkt mig at ændre noget. Så det eneste, jeg skal gøre nu, da jeg jo ikke vil ændre noget, det er lige at lukke det her lille hul. Og ligesom før, så holder jeg de to sammen og prøver at sy det, sådan så at der er så lidt tråd som muligt. Og du må endelig bruge knappenåle, hvis det hjælper. Og så skal du bare have fat i en nål og så sy det i hånden. Og det er jo selvfølgelig en god idé lige at vælge noget tråd, som passer ind i de andre farver. Prøv virkelig at vælge en farve, som du ikke vil kunne se særlig tydeligt. Og når du er færdig, kan du så tage knappenålene ud. Og så kan du bruge nålen til at gå ind for at gemme knuden. Altså den knude, der er under tråden. Så nu er der så bare lige tråden tilbage. Og jeg må sige, at tråden virkelig passer godt ind i farven. Det er måske derfor, at det kan være ret svært at få øje på den. Og så skal du bare sy her i kanten for at lukke åbningen. Og så igennem her igen, og så laver du en knude til. Og når det er gjort, så er din taske faktisk færdig. Og nu kan du så bruge den til hvad som helst. Du kan også vælge at pynte den lidt. Her er så et andet eksempel, hvor jeg viser jer, hvordan jeg også har pyntet den her. Du kan se, at det er den samme form, som den taske, vi lige har lavet. Og her har jeg syet de her blomster på, bare for at tasken ser lidt pænere ud. Og du kan se, hvor hurtigt tasken kan ændre form, bare ved at lave en lille smule om på det. Du kan også se, at den her ikke så pæn i kanterne, og lappen, altså toppen, er meget større. Og hvis jeg skulle dekorere den her, så ville jeg nok putte en pæn blå blomst foran. Altså for eksempel sådan noget her. Eller noget helt andet, du kunne også bruge et elastikbånd. For eksempel med en knap eller noget i den stil. Bare så det kan lukkes. Du kan også vælge nogle sjove eller smukke knapper. Du kan bare prøve at finde noget, du synes der er pænt. Det kan jo være, at du allerede har noget derhjemme, du gerne vil prøve. Hvad med et gult æble for eksempel? Det ser da pænt ud. En knap kan virkelig ændre udseendet. Så du skal bare prøve alle mulige forskellige måder.
Så det er altså vores lille taske. Jeg håber, I virkelig godt kunne lide projektet. Brug endelig kommentarsektionen til at fortælle mig, hvad I synes om det, og også om I har nogle gode tips. Brug den endelig også til at skrive om andre projekter, I gerne vil se her på siden. Husk endelig at give os en thumbs up, hvis I godt kunne lide det. Og tryk endelig på den røde subscribe-knap, hvis I gerne vil abonnere på vores sider og automatisk høre om vores nye projekter. Og så håber jeg ellers, vi snart ses igen. Hej hej!